Hej. Ja, jeg vil gerne fortælle jer lidt om, hvad det vil sige at få malet et sjælsmaleri. Det er først og fremmest en indre gave til dig selv og til din kære. Og det foregår således, at du kommer ned til mig i mit galleri, eller kontakter mig via sms eller mail, og vi arrangerer et møde, hvor du kommer og taler med mig i en times tid, og hvor vi gennemgår et specielt tema, som rører dig lige nu, hvor du er i dit liv. Og det kan være et familietema, det kan være et kærlighedstema med dig og din elskede. Det kan også være et kærlighedsmaleri til dig selv, til din indre gudinde og kvinde, men også til din indre mand og din indre kriger. Og det alt sammen tager udgangspunkt i, hvor du er lige nu i dit liv. Og vi taler om farver, som inspirerer dig og som gør dig glad. Og vi taler om mål af et maleri, et canvas, lærred, som eventuelt kunne passe ind i både dit hjem, men også til din økonomi. Jeg maler og skaber sjælsmalerier alt fra små til store størrelser, og jeg skal blot bruge 3 måneder til mit sjælsarbejde. Og jeg starter altid med at lave et sjælemaleri op, hvor jeg har ro og fred. Og det er typisk op i Hanstholm Fyrtårn, hvor jeg er oppe og male fortsat. Og så tager jeg maleriet tilbage til København og maler færdigt, og jeg kan finde på at tage det med derop igen. Så på den måde er det lidt med under rejse i en 3 måneders tid. Og når jeg så er færdig med det, så kontakter jeg dig, og du kommer og ser på det og mærker, om det er dit. Så tager du det med hjem og har det hjemme i en uges tid og mærker efter, om det er virkelig dit maleri. Og er det det, er alt jo fantastisk. Og er det ikke dit maleri, er der noget, der føles forkert, så afleverer du det tilbage. Du hæfter faktisk ikke for andet end et depositum, du betaler ved bekræftelsen af vores sjælemaleriaftale, som er 20% af det samlede beløb. Og der er intet at være bange for at gå i gang med, fordi alt er præcis, som det skal være, og du er hjertelig velkommen til at kontakte mig, også for en uforpligtende samtale. Tak.